De efterlod ham i teltet i live, og han trak stadig vejret. 10. august 1986. Lejr 4. K2. 26.000 fod. 5 bjergbestigere, der stadig kunne stå op, måtte beslutte, om det at redde ham betød, at de alle ville gå tabt. Velkommen til den yderste grænse, hvor indsatsen er høj, men ingen er bare en overskrift. Om morgenen den 10. august 1986. Kurt Diemberger lynede sit telt op i 8.000 meters højde og kiggede ud i et sandt mareridt af hagl, sne og vind, der blæste sidelæns med over 160 km i timen. Sneen var ikke holdt op med at falde i 4 dage, og på en eller anden måde var det, der foregik i det telt og i 2 andre telte, der stod få meter væk, endnu værre end kaoset udenfor. For lige der sad 7 af de bedste nulevende bjergbestigere fuldstændig fanget. Deres primus var løbet tør for brændstof flere dage tidligere. Det betød ingen varm mad og ingen måde at smelte sne om til drikkevand. De var langsomt ved at dø. En af klatrerne kunne ikke engang stå op uden hjælp længere, og en anden hostede så voldsomt, at hvert åndedrag lød som om var ved at drukne. Det er i det øjeblik i teltet, at denne historie ender. For at forstå, hvordan det endte sådan, er vi nødt til at gå 6 uger tilbage. 17.600 fod, The K2 Basecamp. Kurt var den eneste mand på jorden, der havde besteget 2 separate bjerge på over 26.000 fod som den første. Og ved hans side hele vejen var Julie Tullis. De 2 kaldte sig selv verdens højeste filmhold. K2 skulle have været det 3. bjerg, de filmede sammen. De vidste ikke, at det ville blive det sidste for en af dem. Da Kurt og Julie så sig omkring i basecampen, indså de, at de aldrig havde set noget lignende før. Dette var ikke den stille samling af 2 eller 3 ekspeditionstelte, de var vant til at se på verdens største bjerge. Nej, det her lignede en landsby. Farvestrålende telte strakte sig over næsten 1,5 kilometer af den ujævne gletsjer. Radioer knitrede på engelsk, polsk, italiensk, fransk, tysk og japansk. Bjergbestigere vandrede mellem lejrene, lånte udstyr, udvekslede vejrrapporter og delte kopper te. Overalt, hvor Kurt kiggede hen, genkendte han nogen. Ved en ren tilfældighed var Kurt og Julie ankommet lige i tide til at dokumentere en rekordbrydende sæson på kamera. For i et normalt år får dette afsides og så skræmmende bjerg kun besøg af 1 eller 2 hold hele sæsonen. Men denne sommer havde den pakistanske regering udstedt et hidtil uset antal klatretilladelser. Der var 9 separate ekspeditioner, alle presset sammen i den samme iskolde dal, alle her på én gang, og alle planlagde at bestige det samme bjerg i det samme korte vindue med godt vejr. Nogle af dem klatrede med meget lidt udstyr, mens andre havde øje på nye ruter, der aldrig var blevet forsøgt før. Overfyldte områder, nye ruter og masser af pres. Det kræver ikke en raketforsker at regne ud, at noget snart vil gå galt. Og om morgenen den 21. juni skete det. En amerikansk ekspedition bestående af 9 klatrere fra det nordvestlige USA, ledet af en 35-årig ved navn John Smolik, gjorde sig klar til at gøre noget legendarisk. De var ikke rejst hele vejen til Pakistan bare for at stå i kø på den overfyldte standardrute. Nu stod de over for en fuldstændig ubestedet rute, kendt som Magic Line. Magic Line er i bund og grund en brutal forhindringsbane af klippe og is, der minder om en skyskraber. Et forsøg på at bestige den er som at prøve at klatre op af en stejl, glat tag med glatte, lodrette murstensvægge med et par 100 fods mellemrum. For blot få år siden havde Reinhold Messner, formentlig den største bjergbestiger i live, undersøgt netop denne rute, offentligt vendt den ryggen og kaldt et hvert forsøg på at bestige den umuligt. Men John Smolik og hans 34-årige holdkammerat Alan Pennington var ikke enige med ham. De ville gøre det umulige, og i løbet af sæsonens 3. uge havde John og Alan med succes kæmpet sig op ad de nederste skråninger til omkring 20.000 fod. De var præcis hvor de skulle være, og omkring kl. 5:50 den morgen bevægede John og Alan sig under Negrado Col. Det ser ikke specielt skræmmende ud på et kort, men i virkeligheden er det et af de steder på K2, hvor man bruger så lidt tid som muligt. Ser du, K2 er et meget stejlt bjerg. I stedet for lange, bløde sneskråninger som på Everest, tvinger K2 klatrer direkte ind under enorme vægge af løse sten, der er frosset sammen af is og sne. Når morgensolen varmer de klipper, eller bare når temperaturen naturligt ændrer sig, begynder den frosne lim at svækkes. Og når noget først løsner sig, er den eneste retning det kan tage lige ned. Nogle gange er det et par løse sten, nogle gange er det en hel sektion af bjerget. Og den morgen var det præcis det, der skete. Højt over de 2 mænd. Om morgenen den 21. juni 1986. En enkelt kampesten løsrev sig fra bjergskråningens øvre dele, og da den styrtede ned uden varsel,
ramte den snelakket nedenunder, rev den et helt lag af sne og is væk fra skråningen. På få sekunder var det, der startede som en faldende sten, blevet til en regulær lavine, der styrtede direkte mod begge mænd under Negrado Col, før nogen af dem nåede at reagere. Der var ingen steder at gemme sig, ingen steder at løbe hen. Skredmasserne farede voldsomt, begge mænd fuldstændig væk fra bjergsiden. Klatrere fra et nærliggende hold, som så hvad der skete, skyndte sig straks hen til området for at lede efter dem. Og omkring 3 timer senere lykkedes det dem at grave Allan Penningtons lig ud af sneen. Men lavinen havde ramt med så utrolig kraft, at John Smolik var begravet dybt inde i isen. Hans rester er på K2 et sted. Deres død var de første i sæsonen, og jeg vil være ærlig over for dig. Ingen var overrasket. De forsøgte trods alt bevidst en af de farligste ubestegne ruter på et af verdens farligste bjerge. Det der skete der var tragisk, selvfølgelig, men det gav også mening. De overlevende amerikanere pakkede deres lejr sammen og tog hjem. Men for de dusinvis af andre klatrere i Basecamp den sæson, som hørte nyheden, var logikken: vi tager den normale rute. Det vil ikke ske for os. De kunne ikke have taget mere fejl, fordi den normale rute, de talte om, kaldes Abruzzi-sporen. Den går op gennem nordsiden af bjerget, og det er stien næsten alle klatrere, der med succes har nået toppen af K2, har taget. Men at kalde Abruzzi-sporen for normal, er som at kalde en hvidhaj for en normal fisk. Selve Abruzzi-sporen er en lang klippekam, der løber næsten lodret op ad bjergsiden. Forestil dig at klatre op ad ryggen på en kæmpe pyramide. For at komme fremad er klatrerne nødt til at trække sig op af næsten lodrette klippeskorstene, krydse stejle skråninger af hård blå is og balancere langs smalle afsatser med tusindvis af fodfri luft under støvlerne. Det var langsomt og udmattende, men sammenlignet med Magic Line og andre muligheder var dette den sikreste vej op og ned. Eller det var det mindste meningen, at det skulle være. 2 dage senere, den 23. juni, var Abruzzi-ryggen fyldt med klatrere, der jagtede netop den slags sikre, historiske topbestigning. Og i et par timer så det faktisk ud til, at den sikre mulighed var den rigtige mulighed. Langsomt, reb for reb, arbejdede disse klatrere sig højere op. Det var hårdt, køligt arbejde, men alt gik efter planen. Og blandt de klatrere, der gjorde stødt fremskridt den dag, var et fransk par ved navn Maurice og Liliane Bérard. Maurice var allerede en af Frankrigs stærkeste alpinister. Liliane var lige så beslutsom. Sammen havde de brugt år på at bestige nogle af Europas sværeste bjerge. Venner beskrev dem som uadskillelige, og de kaldte sig selv verdens højst klatrende par. Hvis den ene meldte sig til en ekspedition, var den anden som regel ikke langt bagefter. Og K2 skulle ikke være nogen undtagelse. For i modsætning til amerikanerne, bevæger piraterne sig med de faste reb allerede sat op og klatrer stødt fra lejr til lejr. Præcis som dusinvis af andre klatrere omkring dem. Og der var dusinvis af andre klatrere, der klatrede på denne måde. Fordi det med at bestige K2 er, at du ikke bare går direkte op til den 8.611 meter høje top i et hug. Ingen krop kan klare det. Så bjerget bliver delt op i en håndfuld lejre, der ligger op ad ruten som rastepladser på en virkelig, virkelig lang trappe. Den 23. juni rykkede Bérard-familien opad med et klart formål. De havde allerede været på bjerget i flere uger. Dette var forsøget på at nå toppen, og omkring 30 minutter over 12 lykkedes det dem endelig. Lilian var den anden kvinde i historien, der nogensinde har stået på toppen af K2. Hendes mand Maurice var også lige ved hendes side. Alt det, som Bérard-familien havde arbejdet for de sidste par måneder, havde endelig båret frugt, præcis som det skulle. Det må have været en af de bedste følelser i verden. Men at stå på toppen er faktisk kun halvdelen af opgaven. Og Bérard-familien havde gjort meget for at komme herop. Natten før, i den højeste lejr, havde Maurice og Lilian faktisk ikke sovet, fordi de deroppe ikke havde ordentlige soveposer. Så i stedet for at hvile sig, som enhver klatrer burde, før den hårdeste dag på hele ekspeditionen, tilbragte Bérard-familien hele natten vågne, rystende af kulde, og forsøgte bare at holde på den kropsvarme, de havde tilbage. Stående derop 12:30, med armene løftet og kameraerne fremme. Lilian og Maurice syntes, at alle de ulemper var det værd, og måske var det det for dem. Men det betød også, at deres kroppe allerede var ved at løbe tør. En søvngæld, og på grund af spændingen og adrenalinen, viser sådan en gæld sig ikke på vej op. Den viser sig, når det er tid til at komme ned, på det præcise terræn, der straffer trætte klatrere mest. De begyndte nedstigningen den eftermiddag efter 12:30, ved at bruge det samme faste reb, de lige havde klatret op med. Og de var ikke alene. 3 andre klatrere, en franskmand ved navn Michel Parmentier
og 2 spanske klatrere, Maria Brigo og Josema Casimiro, var også på vej ned den dag fra det samme topforsøg. Og et sted på vejen ned vendte vejret sig imod dem, og forholdene blev så dårlige, at alle 5 klatrere blev tvunget til straks at lave et improviseret ly på de øvre skråninger af K2. Det lyder fint, men det betyder egentlig bare at grave et lavt hul i sneen, sætte sig ned og bede til, at man ikke fryser ihjel, før solen står op igen. De overlevede alle på en eller anden måde den isnende nat udenfor, men da morgenen endelig kom, blev tingene ikke bedre. Vejret var simpelthen forfærdeligt. Sigten var så dårlig, at du ikke engang kunne se personen få meter foran dig. Gruppen begyndte alligevel blindt at bevæge sig ned ad bjerget. For at blive her betød sikker død. Desværre, i kaoset i den piskende sne på vej ned, skete det. Maurice og Liliane Berard blev adskilt fra gruppen. Det er faktisk så specifikt, som optegnelserne bliver. Det er umuligt at sige, hvad der skete. Fordi der ikke var nogen sidste radiokald eller råb om hjælp, er det som om bjergene bare besluttede, at de ikke skulle forlade stedet. Da Michel Parmentier kom ned, slog han selvfølgelig alarm, men der kom absolut ingen redning, for jeg mener, hvad var der egentlig at redde? Selv han havde ingen idé om, hvor de blev adskilt. Og det var i 1986. Der var ikke ligefrem højteknologisk redningsudstyr dengang. Lilianes lig blev fundet uger senere, tusindvis af fod nede ved foden af bjerget. Isen slugte Maurice, og hans rester ville først blive fundet meget senere. Hvad der skete i deres sidste øjeblikke, er der ingen rapport, der kan svare på. Det vi ved er, at 4 af verdens absolute elitebjergbestigere var døde på mindre end 3 uger. Og se, mens alle vidste, at K2 var det vilde bjerg, med en dødsrate på noget i retning af 1 død for hver 4 vellykkede bestigninger. Et tal, der havde skræmt mange bjergbestigere væk. Ingen bjergbestigere havde nogensinde oplevet en sæson som denne. 4 af verdens bedste bjergbestigere var nu døde, og sæsonen var ikke engang en måned gammel. De anede ikke, at tingene snart ville blive værre. Man skulle tro, at efter at have mistet amerikanerne på Magic Line og set piraterne forsvinde fra den såkaldte sikre rute, ville resten af bjergbestigerne have pakket sammen og taget hjem. Men 2 bjergbestigere fra en polsk ekspedition var slet ikke opmærksomme på Abruzzi-sporen. De kiggede på en helt anden side af bjerget. Deres navne var Jerzy Kukuczka og Tadeusz Piotrowski, og de havde blikket rettet mod K2's sydvæg. Og hvis Abruzzi-sporen er K2's trappe, så er sydvæggen dens forvæg, næsten 3,25 kilometer lang og bestående af løse klipper og hængende is. Der var ingen fastgjorte reb på denne rute, fordi den aldrig var blevet besteget før. Hvert eneste skridt fremad skulle kæmpes for med hænderne, med en isøkse og stejgejsen, på så stejlt terræn, at alt, der løsrev sig, faldt direkte ned som et stykke papir, der bliver kastet fra et fladt bord. At forsøge det var ekstremt farligt. Jerzy og Tadeusz gjorde det alligevel. Jerzy var på en legendarisk mission for at bestige alle verdens 14 højeste bjerge, og K2 ville være hans 12. Og Tadeusz var allerede en af de mest respekterede vinterklatrere i live. Dette ville være endnu en imponerende tilføjelse til hans rekord, hvis han lykkedes. Og de gjorde det ikke i stor stil. De fleste ekspeditioner på K2 den sommer brugte flere lejre, ekstra klatrere og udstyr, der var lagt i depoter op af bjerget på forhånd. Jerzy og Tadeusz valgte at bestige sydvæggen i alpin stil, uden ild på flaske og kun med det, de kunne bære på ryggen. Det eneste udstyr, de delte, var et 21 meter langt reb mellem dem til hele væggen. Og de gjorde det faktisk. Den 8. juli kl. 18:25. Efter flere dages klatring kæmpede de 2 sig op af den lodrette væg og nåede toppen af K2. Det var den første bestigning af sydvæggen i historien. Det var en så monumental og skræmmende præstation. Faktisk er denne rute aldrig blevet gentaget den dag i dag. Dette var den bedste historie på bjerget hele sæsonen. Alt de nu skulle gøre, var at komme ned igen. Men det var ikke så enkelt som bare at følge deres egne spor tilbage. Sydvæggen, som de lige havde kæmpet sig op af, var ikke egnet til nedstigning. Så Jerzy og Tadeusz besluttede at gå ned via den normale Abruzzi-ryg i stedet. På papiret lød det som den sikreste vej hjem. Problemet var, at da de nåede Abruzzi-ryggen, havde ingen af dem meget tilbage at give af. De havde allerede klatret i flere dage på sydvæggen uden ordentlig hvile, uden ild på flaske, og kun med den mad og det vand, de havde kunne bære på ryggen. Det var 2 mænd, der kørte på pumperne og håbede, at den nemmere rute ville være nok til at få dem resten af vejen hjem. Den 10. juli, stadig på vej ned af Abruzzi-ruten, nåede de til sidst dette skræmmende stejle stykke af det klatrere kalder panserhård is i omkring
8.000 meters højde. Isen her er så gammel og hård, at den føles som et lag af solidt glas. Du er nødt til at sparke til den med al din tilbageværende styrke, bare for at lave en ridse. For at komme sikkert ned af en sådan skråning, har du brug for et reb. Thaddeus bad Jerzy om deres fælles reb, så de forsigtigt kunne fire sig ned. Og det var der, Jerzy indså, at han ikke havde det. I sin ekstreme, lammende udmattelse havde han ved et uheld efterladt rebet ved deres sidste intermistiske lejr nede på sydvæggen. De stod over et lodret fald, uden nogen form for sikkerhedsnet. Deres eneste mulighed var at klatre ned af den glatte is og kun stole på det, de havde på. Et stykke udstyr, kaldet stikjern. Det er tunge metalrammer med knivskarpe pigge, der spændes fast under dine klatrestøvler. Når du sparker ind i en isvæg, bider de pigge sig fast og fungerer som små metalplatforme, du kan stå på. Fordi de ikke havde et reb, var de stropper det eneste, der holdt dem fast til bjerget. Jerzy klatrede forsigtigt ned ad isen først. Han testede hvert fodfæste, før han lagde sin vægt på det. Han råbte op til Thaddeus om at bevæge sig lidt til venstre mod et stykke is, der så en smule mindre barsk ud end resten. Thaddeus begyndte at klatre ned bag ham, og så hørte Jerzy en mærkelig lyd deroppe. Da han kiggede op, så han Thaddeus svæve i luften med armene udstrakt, som om han stadig forsøgte at gribe fat i noget, der ikke længere var der. En af hans stikjern var løsnet fra hans støvle, og da han flyttede vægten over på den anden fod for at kompensere, røg det stikjern også af. Intet holdt ham længere fast til bjerget. Før Jerzy overhovedet kunne nå at reagere, var han væk. Han kunne kun se til, mens hans mangeårige klatremakker, en mand han havde stået sammen med på toppen af K2 mindre end 48 timer tidligere, forsvandt ned ad skråningen og ud af syne. Og så var der ikke andet at høre end vinden. Det tog Jerzy mere end 5 timer at tilbagelægge det, der burde have været en kort strækning. Da han nåede teltene til et koreansk hold længere nede på ruten, kunne han næsten ikke tale. De gav ham, hvad de havde, og Jerzy kollapsede. Han sov i 20 timer i træk. Tadeusz Piotrowski blev aldrig fundet. Ikke den dag, og heller ikke i eftersøgningen, der fulgte. Bjerget, der netop havde lavet 2 mænd skrive historie på dets sydside, havde taget den ene af dem tilbage inden for 48 timer efter toppen. Men blot 6 dage senere beviste K2, at det ikke engang betød noget, hvis man ikke tog nogen chancer. Renato Casarotto var en 38-årig italiensk bjergbestiger, der var berømt for at gøre alting helt alene. Han havde tilbragt uger alene med at forsøge at bestige præcis den samme kamp, som havde dræbt amerikanerne tidligere den sommer. Magic Line. Men da vejret blev dårligt højt oppe på bjerget, lagde Renato sin stolthed til side, tog ingen chancer og vendte om. Den 16. juli var han med succes klatret hele vejen ned af den skræmmende kam igen. Han var cirka en times gang fra basecamp, og kun 15 minutter fra helt sikkert terræn. Han var praktisk talt hjemme. Alt han skulle gøre var at krydse denne gletsjer ved foden af K2. Problemet var, at gletsjeren i bund og grund var en massiv, langsomt bevægende flod af is. Og fordi den bevæger sig, opstår der revner, som skaber dybe, skjulte kløfter, kaldet gletsjerspalter. Forestil dig at gå over en frossen parkeringsplads, men under et tyndt lag sne er der faldlemme, der går direkte ned i 40 meter dybe frysere. Renato var kun få minutter fra sit telt, da han trådte på et stykke sne, der slet ikke var fast grund. Snebroen kollapsede under hans støvler, og han faldt omkring 13 etager lige ned i det iskolde mørke. Han overlevede faldet og lå forslået på bunden af denne iskolde ishule. Han formåede på en eller anden måde at grave en radio frem fra sin rygsæk. Tilbage i baselejren sad hans kone Goretta i sit telt med sin egen radio tændt og ventede på, at han skulle komme hjem. Gennem den knitrende radiostøj viskede Renato en besked, som ingen hustru nogensinde burde høre. Goretta, jeg er ved at dø i en gletsjerspalte nær baselejren. Et stort redningshold fra de italienske, britiske og tyske lejre greb straks deres udstyr og styrtede ud på gletsjeren. De fandt gletsjerspalten, sænkede reb ned og lykkedes mirakuløst med at hælde Renato hele vejen op til overfladen, mens han stadig var i live. Men menneskekroppen er ikke bygget til at overleve et fald på 13 etager. Hans indre skader var simpelthen for alvorlige, og han døde kort efter, at de havde trukket ham op. Bare sådan var 6 eliteklatrere nu døde. De var blevet dræbt af laviner, udmattelse, udstyrssvigt og gletsjerspalter på helt forskellige dele af bjerget. Tilbage i baselejren sad Kurt og Julie og så bjerget blive langsomt tømt.
Den livlige, larmende, landsbyagtige stemning, der havde fyldt gletsjerne for blot et par uger siden, var fuldstændig væk. Holdene pakkede sammen og flygtede. Men for Kurt Diemberger og Julie Tullis var det ikke en mulighed at vende om. De var det hold i verden, der filmede i størst højde. De var ikke kommet hele denne vej, bare for at filme andre folk tage afsted. De ville dokumentere toppen. Så i begyndelsen af august, mens resten af bjergbestigerne trak sig tilbage, pakkede Kurt og Julie deres tunge kameraer, spændte stigjernene på og begyndte den lange, brutale opstigning op ad Abruzzi-ryggen. Deres sidste lejr før toppen var lejr 4. Den ligger på dette skrånende, udsatte isplateau, kaldet Skulderen, i ca. 26.000 fods højde. I den højde er det atmosfæriske tryk så utrolig lavt, at hver gang du trækker vejret, får du kun en brøkdel af den ilt, du har brug for at holde dig i live. Dette sted kaldes dødszonen, og den gyldne regel her er simpelthen at komme op og komme ned igen. Du bliver ikke hængende. Men da Kurt og Julie endelig fik slæbt sig op på isen ved lejr 4 den 2. august, var det netop det, de blev tvunget til at gøre. At blive hængende. Fordi de ikke var de eneste, der var fast besluttet på at nå toppen, uanset hvad, den sæson. Utroligt nok, efter uger med dårligt vejr og mislykkede forsøg, var flere uafhængige ekspeditioner alle endt på præcis det samme stykke is, på præcis den samme dag. Der var Alan Rouse, en fremragende britisk klatrer, som nægtede at tage hjem, da hans oprindelige hold gav op. Der var en polsk klatrer ved navn Mufka. Der var et sydkoreansk hold og en gruppe på 3 meget erfarne østrigske klatrere. Hvis det havde været et hvilket som helst andet sted, ville det have været en lettelse af selskab. Her var det blot et logistisk mareridt. Det barske vejr i de foregående uger havde fuldstændig ødelagt lejren. Teltet, der var blevet sat op her nogle dage tidligere, var enten flået i stykker af vinden eller begravet under tonsvis af sne. Kurt og Julie havde taget et ekstra telt med op, men andre var ikke lige så fremsynede. Så da solen begyndte at gå ned den 2. august, tvang de isnende temperaturer klatrerne ud i en desperat kamp for at overleve. De begyndte at presse sig ind i de skrøbelige nylontelte, der stadig stod oprejst. På et tidspunkt var voksne mænd pakket som sardiner i et lille telt beregnet til 2 personer. Det var umuligt at sove. De lå bare der i mørket, rystende, trak vejret tungt og brugte dyrebar energi bare for at holde varmen. Og næste morgen, udmattet og uorganiseret, begik den overfyldte lejr en fatal fejl. De besluttede at vente en ekstra dag for at hvile, før de forsøgte at nå toppen. De brugte 24 timer med perfekt vejr. Men endnu værre, de brugte mad og kogegas. De havde ingen idé om, hvor dyrt det ville blive for dem. Endelig, om morgenen den 4. august, forsøgte alle tilstedeværende klatrere at nå toppen, med Alan Rouse i spidsen fra lejr 4. Han banede vej gennem kilometer af dyb sne og brugte dyrebar energi, men han vidste, at det han gjorde var nødvendigt for endelig at gøre sæsonen til en succes. Og klokken 16, den 4. august 1986, gjorde han det. Alan Rouse nåede toppen af K2. Han var nu den første britiske bjergbestiger, der nogensinde havde besteget K2, og han begyndte straks nedstigningen. Men Kurt og Julie stod over for et andet problem. De var ikke bare her for at klatre. Husk, de var her for at filme toppen af K2. Det betød, at de skulle bære tungt filmudstyr med fuldstændig udmattede kroppe, der manglede ilt. De bevægede sig så langsomt, at de først nåede toppen kl. 17.30 om aftenen. Det var også en fantastisk præstation. For det første blev Julie den første britiske kvinde til at bestige K2. Men da de havde taget deres billeder og set sig omkring, var solen allerede ved at gå ned bag horisonten. Og så snart de begyndte at gå ned, blev bjerget overtaget af bælmørke. De bevægede sig rundt på et af de farligste bjerge på jorden, fuldstændig blinde. Og så skete det uundgåelige. Julie, fuldstændig udmattet og uden fysisk koordination, gled pludselig. Hendes stejgejsen mistede grebet på den hårde is. Fordi de var bundet sammen, blev Kurt straks revet omkuld, da hun faldt. De 2 tumlede vildt ned ad den næsten lodrette bjergside. Nu, ved et rent mirakel, røg de ikke ud over kanten. De ramte et område med blødere sne og fik standset deres fald, men de var helt væk fra ruten, fortabte i mørket, uden nogen mulighed for at finde lejr 4. De turde ikke fortsætte nedstigningen. Ligesom Barat-familien tidligere den sommer, Kurt og Julie blev tvunget til at hugge et lille hul i isen og tilbringe hele natten fuldstændig ubeskyttet i det fra i. 27.500 fods højde. Jeg behøver ikke fortælle dig, hvor farligt det er, men de havde bogstaveligt talt intet valg, og de frøs ikke ihjel.
Da solen stod op den 5. august, halvt frosne, forslået og fuldstændig udmattet, snublede de i blinde tilbage til teltene i lejr 4. Alle klatrerne var nu genforenet. De skulle bare hvile sig et par timer, pakke deres tasker og komme ned fra bjerget. Men K2 havde andre planer. For lige da Kurt og Julie kravlede ind i deres telt, ramte et massivt, uforudsigeligt vejrsystem bjerget. Vinde, der hylede med over 100 miles i timen, truede med fysisk at rive nylonteltene af isen og kaste dem op i luften. Temperaturen faldt til 40 grader under frysepunktet. Klatrerne blev straks fanget, men de havde håb. Storme som denne var almindelige hele sæsonen. De skulle bare vente ud i måske en eftermiddag eller 2. Men denne storm gik ikke bare over. Nej, den rasede i 5 pinefulde dage. Kurts og Julies lille telt var næsten begravet af de tunge snedriver. De var nødt til at kravle ud, da snestormen lagde sig en smule, og kæmpe sig ind i de andre allerede overfyldte telte sammen med Allan og østrigerne for bare at overleve. Nu var 7 personer fanget i et rum beregnet til 3. Og den 8. august blev situationen endnu værre. Deres kogegas slap op. Uden gas kan man ikke smelte sne, og i den højde er luften så tynd og tør, at dine lunger mister enorme mængder vand for hvert eneste panikslagende åndedrag. En bjergbestiger har brug for at drikke ca. 6 liter vand om dagen for at overleve, og deres eneste kilde til vand var lige løbet tør. De var fanget i en mørk, voldsomt rystende nylontelt og tørrede bogstaveligt talt ud indenfra. Dette var den sorte sommer, og ærligt talt den mest desperate situation, noget bjerg på jorden kan sætte en bjergbestiger i. De kunne kun udholde den form for tortur i så lang tid. Og for Julie blev det bare for meget. Skaderne, forfaldet, dehydreringen, manglen på håb, det hele indhentede hende. Hendes lunger begyndte langsomt at fyldes med væske. Hvert åndedrag fra hende lød som en frygtelig, våd, gurglende lyd. Og der var intet, absolut intet, som Kurt eller Allan eller nogen anden tilstedeværende kunne gøre. Tragisk nok døde Julie, den første britiske kvinde til nogensinde at bestige K2, stille i sin søvn omkring den 8. august 1986, et sted i løbet af natten. Kurt Diemberger sad nu ved siden af sin nærmeste vens livløse krop, og han vidste, at hvis vinden ikke snart stoppede, ville ingen af dem nogensinde komme hjem. Om morgenen den 10. august stoppede den hylende vind endelig. Efter 5 sammenhængende dage i ren helvede var K2 endelig blevet stille. For de overlevende, der var fanget inde i teltene, bragte den klare himmel en skræmmende konfrontation med virkeligheden. 6 personer trak stadig vejret i teltene ved lejr 4, men de vidste, at hvis de blev på 8.000 meters højde bare en nat mere, ville de alle ende præcis som Julie. De var nødt til at tage deres udstyr og komme ned ad bjerget med det samme. Men selv da de overlevende begyndte at kravle ud af de sønderrevne telte, opdagede de, at en af dem ikke bevægede sig. Alan Rouse, manden der havde banet vejen og ledt dem alle til toppen blot få dage tidligere, var fuldstændig uden reaktion. Det tykke blod, den alvorlige mangel på ilt og den ekstreme dehydrering havde presset hans hjerne ind i en dyb koma, som han ikke kunne komme ud af. Hvis du er på en almindelig vandresti, og din ven falder om, vil du tage din ven over skulderen og bære ham. Oppe i 8.000 meters højde kan du knap nok løfte dine egne ben. Forestil dig at skulle bære en voksen, bevidstløs mand ned ad en lodret frossen stige over et fald på flere 100 meter. Hvis du prøver, falder I begge, og I dør begge. Så Kurt og de 4 klatrere, der stadig kunne stå, måtte træffe en svær beslutning. Hvad skulle de gøre med Allan? Et hurtigt sidespring. Hver måned er der en historie, der aldrig kommer på YouTube. Den er der, hvis du vil have den. Patreon, link nedenfor. Nå, hvor var vi? At blive hos Allan, velvidende, at han aldrig selv ville kunne komme ned, eller forlade ham og redde sig selv. De valgte at redde sig selv. Men selv da de kravlede ud af teltene og begyndte at gå ned af Abruzzi ryggen, lignede de ikke længere eliteatleter. De bevægede sig som spøgelser, og bjerget de forsøgte at klatre ned af, var ikke det samme bjerg, som de havde besteget. 5 dages snestorm havde fuldstændig slettet alting. Sikkerhedsrebene, de havde sat op på vej op, var begravet under meter af frisk, ustabil sne. Hvert skridt de tog i den dybe pudersne risikerede at udløse en enorm lavine, der ville feje dem alle ud i afgrunden. Og klatrerne selv var fysisk ødelagte, fordi de ikke havde kunne smelte sne til vand. De var alvorligt dehydrerede. Deres blod var blevet til slam, og deres muskler var bogstaveligt talt begyndt at fortære sig selv, bare for at holde deres vitale organer varme.
Kun et par hundrede fod fra teltene brød 2 af de østrigske klatrere, Hannes Wieser og Alfred Imetzer, simpelthen sammen. De satte sig ned i sneen, fuldstændig udmattet, og kunne ikke rejse sig igen. I kulden stoppede deres hjerter bare. De døde lige der, praktisk talt inden for synsvidde af lejren, de lige havde forladt. Nu var der, ud af de 7 personer, der havde været fanget i de telte, kun Kurt, en østriger ved navn Willi Bauer og en polsk kvinde ved navn Mufka tilbage. De 3 af dem kom blindt ned ad den stejle is i et desperat, ukoordineret kapløb mod deres egne døende kroppe. Men K2 var stadig meget, meget langt nede, og et sted langs de faste reb ved de lavere lejre slap Mufkas utrolige styrke også endeligt op. Hun mistede bevidstheden på rebene og fåede sig til den smertefulde liste over dem, bjerget har taget. Mod alle odds, kæmpende mod hallucinationer og alvorlige forfrysninger, lykkedes det Willi Bauer at slæbe sig hele vejen ned til basecamp. Han snublede ind i sygeteltet og slog straks alarm. Redningshold, der stadig var til stede, skyndte sig op af de nederste skråninger og fandt Kurt Dimberger vaklende ned ad isen, knap nok i live. Kurt og Willi overlevede, men kun lige akkurat. Og dette var ikke sidste gang en klatresæson ville ende så brutalt. For allerede i januar 2026 på Makalu, et bjerg de fleste almindelige klatrere aldrig har hørt om, skete der noget, som det ærligt talt er svært at tro faktisk fandt sted. 4 klatrere skrev historie på toppen. Inden for få timer var 2 af dem døde. Hvad der virkelig skete, får du i den næste video.